Det var derfor, vi flyttede herud. Så nu lægger vi os ud med Katinka af Sigfrid Pedersen. Og den håber I vil synge med på. Katinka, Katinka, luk vinduet op. Nu vil jeg spendere en vise. Et får har kærtegnet pigernes krop, og nu er du lige til at spise. Men først skal vi have os en sang eller to, og så skal Katinka og Søren til ro. Katinka, Katinka, luk vinduet op, og hør min harmonika vise. Jeg mindes den aften, jeg mødte dig først. Jeg sad i kamport med en bajer. Jeg var sgu så glad for mig selv og min tørst, og Brøndums de små akkelejer. Men så kom du ind med et kedeligt drøs, og han fik en skalle, og du fik et kys. Og så, ja, så blev du et med min tørst, og nogle af mine eneste bajer. Men skidt med en bajer, blot pigen er glad, for jenterne, de skal jo trille. Og hver gang jeg savner lidt flydende mad, har jeg mit talent for at spille. Så giver jeg en sang i knaldende grå, mens jeg går og sølter i stenbroen slår. Så snart vi til Søren bliver flad, ja, så skal vi sovne af gilden. En vintersned solen af strømper og sko, men foråret lapper det hele. Lad tæerne toppes og træerne gro, med dig vil min rigdom jeg dele. Nu genlyder Nyhavn af sang og af spil. Jeg presser citronen, så tit du det vil. Jeg ved, du er bra, og jeg tror, du er tro. Og så er det en smal sag at dele. Violinsolo. Katinka, smæk vinduet i, og spar dine små kummelummer. Gør stuen lidt pæn, mens jeg tæller til 10, og hver bare gang døren kommer. Du giver mig din seng, og jeg giver dig min sang, så fejrer vi foråret endnu en gang. Katinka, luk øjnene i, for nu er det Søren, der kommer. Ja, det kan komme til at falde tungt ned på et tidspunkt, Niels, det der. Jeg er god til at kigge mig over det. Som I nok ved, så er der bag hver mand, der står der en kvinde med himmelvendt blik. Men de er nogle sjove nogen. De har de mest besynderlige fremtidsdrømme, når de er små. Man kan jo godt forstå, at de gerne alle sammen vil spille på førsteholdet og være med til at vinde Danmark-Sverige eller Danmark-Tyskland i fodbold. Det kan man godt forstå, at de gerne vil. Og der er kun plads til 11 på holdet, så der er nogle af dem, der er nødt til at finde på noget andet at lave. Det er også sådan, at de fleste drenge, de vil gerne være brandmænd. Det er så dejligt dramatisk. Alle de høje lyde og den fine brandbil og de flotte uniformer.
Men der er jo begrænset mængde pladser på Danmarks stigevogne, når det kommer til stykket. Så der er en del mænd, de må finde noget andet at lave. Så alle drømme går ikke i opfyldelse. Det man bare skal huske som kvinde, det er, at der er tidspunkter, hvor man ikke skal grine, når han ser det. Er vi enige om det? Man skal ikke hive gulvtæppet væk under dem, fordi enten så har man en mand, der ikke fungerer, eller også har man en mand, der ikke er der. Og jeg vil synge om, jeg har sådan en mand, der har haft nogle ret vilde drømme. Han var meget betaget af Vilde Vesten, og det er og de mødte hinanden til line dance. Har du tid til at spille? Jamen, jeg vil ikke afbryde en meget vigtig samtale. Han drømte om at ride på sin hest hen over prærien i Nevada. Nu kører han derude langt mod vest, lidt nord for Varde i sin Lada. Han skulle have haft sin sadeltaske fuld med vasket guld fra Californien. Nu sælger han kartofler og en byld, hvis der er nogen, der mangler sådan. Han blev aldrig gift med Texas gule rose. Han fik aldrig dollars i sin gule pose. Nej, han kom aldrig til Alaska. Hjem til Tarde er Alaska. Måske er det det, for du klarer dig jo fint, bare du vil. Og det vil jeg i hvert fald. Så er min honorar. Og han drømte om at sidde på en pram og sejle ned ad Mississippi. Og fik en bitte robåd i en dam, som han kan sidde lidt og vippe. Han skulle have haft en kæmpe far med 20.000 okser i Kentucky. Og fik et hønsehus i Tom med 4 dværghøns og en enkelt kokke. Han fik aldrig kabelume i sin trøje. Han fik bare lille meget møje. Han kom aldrig til Alaska. Hjem til Tarde er Alaska. Den skil er mit ring, for du klarer dig jo fint, og du vil. Så send du er min honorable. Og han drømte om at slås på en saloon og skyde hatten af en Dalton. Nu får han tæsk en gang om ugen på pop. Han fyrer på en halv ton. Og de slår den rundt og ruller hårdt. Og han skulle have plemret hver en bank, og uden frygt er flygtet for sheriffen. Nu kører han uden cykellygt, hver gang at han har været en tur i bussen. Er en gemen lovbryder. Han fik aldrig Annie i sin lasso. Men jeg pusser stadig skyder i brasso. Han kommer aldrig til Alaska. Hjem til Tarde er Alaska. Den skil er med det, for du klarer dig jo fint, bare du vil. Willa. Så send du er min honorable. Han blev aldrig kendt som Westens Bloody Devil. Men de kender ham fra Brande til Nørre. Hold da vel da. Han kommer aldrig til Alaska. Til Tarde er Alaska. Den skil er med den, hvor du klarer dig fint, bare du vil. Willa. Så send du er min honorable. Tak skal I have. Jeg kender de her 3 gutter, de har sådan et fiskested. Og der tager de ud hver fredag eftermiddag. Og så vil de hygge sig sammen derude hele weekenden. Og det er helt sikkert, konerne skal i hvert fald ikke med. Og der har de en tømmerflåde ude, og de har sætter telt op, og de har en kold spand vand til ølerne, og de tænder en grill og en lille røgovn.
Og så går tiden så dejligt med det. Men så mens de planlagde det hjemme ved Thorvald, som var ham, der havde fundet på det, så skulle de afsted den her fredag, de skulle fordele indkøbene, og de skulle snakke om, hvad for noget avn de skulle have med, og sådan nogle ting. Så kommer Thorvalds kone ind, og så siger hun, Thorvald, har du helt glemt, vi har bryllupsdag nu her fredag aften? Det havde Thorvald fuldkommen glemt. Og han kunne jo godt se på hende, der var ikke rigtig noget at gøre, så han sagde bare til de to andre, ved I hvad, nu klarer I de her indkøb, vi har planlagt, og så tager I bare afsted, og så kommer jeg en gang i løbet af lørdagen, når det er overstået det her pjat. Og de købte ind, og de havde lidt svært ved at finde ud af det, for Thorvald, han var den, der havde mest styr på det, men sent fredag aften, så kommer de alligevel ud til det her lille fiskested med alt grej, og så kan de se, at han sidder ude på tømmerflåden allerede og bluser åen. Og de tænker, hvad i alverden er der sket? Thorvald, hvordan er det lykkedes dig at komme herud? Jo, sagde han, det gik sådan for sig, hun havde jo lavet endetiders middag. Der var lys på bordet, der var den fineste du, der var foldede servietter, og jeg fik den største rejecocktail, jeg har set i mange år. Og der var ikke noget åndssvagt salat i bunden, og der var masser af det der tykke, lyserøde snask, jeg elsker ovenpå. Og så fik jeg en kæmpe stor T-bone steak med banæssauce og pomfritter, og jeg skulle ikke spise hverken broccoli eller salat til. Den her rigtig dårlig samvittighedshistorie. Og så fik jeg et dessert. Det var en kæmpe stor isdessert med flødeskum og guf og syltetøj, og jeg skal holde dig op, hvor blev jeg midt. Og mens jeg så sad der tilbagelænet i stolen, så rejste hun sig op. Så lagde jeg mærke til, at hun havde så meget stram kjole på. Så noget sort elastisk noget. Og så lige, mens jeg tænker lidt over, hvad det skal betyde, så tager hun lige og så, rip, siger det så har hun revet den op. Det er sådan noget med velcro, det har jeg ellers kun set på film. Og så indenunder, der har hun så sådan et blankt rødt korset og strømpeholder og sager og netstrøm. Og jeg har da aldrig, ikke de sidste 20 år i hvert fald, set hende være så staset ud. Og så siger hun til mig, tager hun sådan et par håndjern frem, rækker til mig, så siger hun, Thorvald, jeg er lidt ked af det, for jeg ved godt, at du er så trist over, at du ikke kommer ud og fiske med gutterne. Men ved du hvad, nu får du det her sæt håndjern, og så kan du få lov til at længe den til sengen, og så kan du gøre lige, hvad du vil. Og hermed vil jeg præsentere Hekla, vores lille vulkan, som har et vigtigt budskab til 80% af os, nemlig os, der ikke ligner dem i bladene. Er der nogen af jer, der kan huske Four Jacks? Jeg vil nemlig synge en, som de sang, og den hedder Når bare man har det godt. Har I det godt? Det var dejligt. Jeg så den grønne skov, og jeg gik ind i. Der mødte jeg det flinke lille pindsvin. Først hørte jeg en dyb og dæmpet slutte. Så puslede det i bladene i grønne. Så jeg fyren klar på græssets grønhed. Og sagde han, pindsvin, det er en skønhed. Han svarede roligt med en venlig grønne. Der rolle spiller faktisk også pynte. Når bare man har det godt, ja bare man har det godt, gør det så noget, der ikke er så pænt. Når bare man har det godt, ja bare man har det godt, gør det så noget, der ikke er så pænt. Jeg ved, et pindsvin godt kan være prikken og lege nogle puder op i stikken. Men fyren her var venlig hele tiden. Hvorfor han var så glad, forstod jeg siden. Herr pindsvin kaldte i munter tone. For solbærbusken svarede hans krone. Og 4 børn kom frem fra deres stemmer. De sang i kor med rene kraver stemmer. Når bare vi har det godt, ja bare vi har det godt, gør det så noget, vi ikke er så smukke. Når bare vi har det godt, ja bare vi har det godt, gør det så noget, vi ikke er så smukke. Der er mange mennesker, der kan gå og sukke, fordi de synes, de ikke selv er smukke. En smule grimhed spiller ingen rolle.
Når bare ikke hjerterne er kolde, to øjne, der er levende og varme, kan give en Henrian en masse charme. Det hjælper ikke spor med sukkersvøfte, med søg som grisebasserne i grøften. Når bare man har det godt, ja bare man har det godt, gør det så noget, men ikke er så svært. Når bare man har det godt, ja bare man har det godt, gør det så noget, men ikke er så pænt. Ja, nu skal jeg fjerne min balje, fordi der skal Mette nemlig stå og synge noget. Og jeg ved ikke, hvad det er, fordi hun har annonceret, at det er en nyhed. Ja, altså måske ikke for akkompagnatøren, men ellers. Nogle gange er det også en nyhed for akkompagnatøren. Men det er det ikke. Er du i stemning? Jeg kan stille noget styrke her. Det er grunden til, at det før var ved at komme i havn. Det var, at guitaren her stod og resonerede nede i bunden, og derfor skal vi lige have skruet op på den igen. Ellers så kan vi ikke høre så meget. Og det går ikke. Men Det var nok lige noget. jeg skal lige høre, er der en handyman eller to til stede, fordi det kunne godt bruge. Det er der. Fedt. Den her sang er det til dig. Yes. Men må gerne synge med. Der er sådan en lille ting, hvor man bare må sige na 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 na. Og det kommer nogle gange undervejs. Og så kommer det faktisk lige i starten. Na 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 Sætte mit hus i stand. Jeg ønsker mig en handyman. En der har en lille fræk familiebil med hængertræk, håndelager og indre ro og sparte masser nok til to. Jeg vil have en handyman. En handyman, en handyman. En der kan sætte mit hus i stand. Jeg ønsker mig en handyman. En der har en virkelig lang og tjekket papegøjestang, hvad der passer til din sko og til transistor radio. Jeg vil have en handyman. En handyman, en handyman. En der kan sætte mit hus i stand. Jeg ønsker mig en handyman. En der holder af gå med grønne gummistøvler på, vander køkkenhaven til Søren Ryge, hvis han vil. Jeg vil have en handyman. En handyman, en handyman. En der kan sætte mit hus i stand. Jeg ønsker mig en handyman. Na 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 na. Han går ud i al slags vejr, graver huller, saver spær, kommer ind og vil have mad. En handyman er altid glad. Jeg vil have en handyman. En handyman, en handyman. Hun vil have en handyman. En vaskeægte handyman. Handyman, når du skal ud og sælge varerne, så er du ikke så smart på barne. Handyman, måske er de andre mænd mere forvirrende, men bliver der frost og frys og rørende, hvem er det så, der kan
handyman. En, der kan sætte mit hus i stand. Jeg ønsker mig en handyman. Har ingen silkeslips med mig, eller pengeklips. Men han har elektrisk bord og ringer til sin gamle mor. Så piger, hvis du kan, så gift dig med en handyman. Han har trofast i kærlighed, og værktøjskassen følger med. Jeg vil have en handyman, en handyman, en handyman. En, der kan sætte mit hus i stand. Jeg ønsker mig en handyman. La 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 la. Vi har selv med egne øjne på vores nabobåd i dag set handyman-effekten. Der lå en kvinde i cockpittet og solede sig, og manden han puslede om båden og skruede og borede og hamrede og hakkede. Så på et tidspunkt så kommer hun svansende og smiler tilfreds og kysser ham, og så går hun op i bad. Det er handyman-effekten. Der er ikke noget bøvl med damerne. Hej David. Hej. Det er jo ikke sådan, man kan jo nemt blive forelsket. Faktisk så kan man blive forelsket allerede i 2. klasse. Navnlig hvis der er en vildbasse i klassen, der hedder Carl Sebastian. Og ja, nu overtager du. Carl Sebastian har fået svedetime efter 2. I en time skal han sidde helt alene bare glo. Blot fordi en snottet unge sagde, at han spændte ben. Og fordi pedellens hude kom i vejen for en sten. Og fordi Johan fik lidt buksevand. Og fordi han altså, da han stod og skændtes med en anden, glemte går hvor tid og sted og råbte kæft, din dumme fanden. Carl Sebastian er ensom midt i klassen ved sit bord, og hans hjørne flyder over af forbudte slemme ord. Lærer Carlsen er en lort, og ham pedellen er en fis. Ryk Poulsen er en kælling, ha, med hestetandskebis. Han formoder trøst af sin oprørslyst. Han vil skide på det hele selv med vers, fysik og regning, og han vander, piller, næse og begynder på en tegning. I et træ med mange blade ser man lærer Carlsens ben flagre hjælpeløs fra træets allerskrøbeligste gren. Og lidt krimskrams under neden er en stor forvildedyr, der vil æde lærer Carlsen denne æderdumme fyr. Og han dragter snart, det er soleklar. Zigzag-stregen lidt til højre er et kæmpe lyn, der rammer lige i pedellens mave. Fisen dør i ild og flammer. Fra et fængsel kigger frøken Poulsen dødsens bange ud. På et julenæste skæg og mere krimskrams. Det er Gud, der er suset ned til jorden for at gøre ret og skæld. Man kan se på ham, at han vil slå en masse folk ihjel. Og hans øjenbryn ligner tordenlyn. Ovenover ligger der diverse løse lemmer strøget. Det er bare ham, Johan, som Gud har straffet hårdt og døet. Og en solbeskinnet tinde hævet over jordens pry står en skikkelse og skuer ned mod jordens myre kry. Han er hele verdens herre, ikke en er stor som han. Hvis man bruger sine øjne
siger man straks, at denne mand er Sebastian, Karl Sebastian, og fra toppen af sin tinde uberørt af krybets verden står den store Karl Sebastian og tisser ned på verden. Ja, det er stort, det må man indrømme. Der var en i anden klasse, kan jeg huske, der hed Bo, og alle pigerne syntes bare, at han var så sej. Jeg var sikker på, at det var mig, han var mest forelsket i, for det var mig, der fik de vemmeligste vasker og blev hævet i håret og nævet og sådan noget. Så ved man, at en dreng i anden klasse er svært forelsket. Nu skal Niels synge en vise, og jeg tror ikke, han har bestemt sig, så bestemmer jeg. Man skal aldrig lade en beslutning ligge. Hvis der er nogen, der ikke vil tage den, så kan man lige så godt bare selv gøre det. Hvorfor tage den selv, når vi har folk til det? Okay, 1-1. Mænd og kvinder. Mænd og kvinder. Hvad skal jeg synge? Det prøver jeg på så. Ej, nu synes jeg godt nok, det stiller vilde krav. Nå, men det er sådan, at der bliver også skrevet viser i vore dage. Vi synes jo, det er underligt, at man kan sige en genre, som har så brede aspekter, altså hvor viser kan jo være alt muligt forskelligt. Det skal bare være en tekst, der er værd at høre på, sat i musik. Hvordan det bliver spillet, om det er rock, jazz, eller det er folkemusik, eller hvad det er, det betyder ikke noget. Det er stadigvæk en vise. Og så skal der helst opstå det der, jeg fortæller, du hører, mellem folk. I modsætning til i supermarkedet, hvor der bare er noget irriterende støj i baggrunden, som er træls, når man går hen langs stikhylden. Det er sådan kategorien. Men det her, det er faktisk også en vise, og Kim Larsen har jo udtalt, at han vil aldrig, selvom han er stolt af det, sige, at han synger viser. Og det vil han ikke gøre, for så bliver han ikke spillet i radio og tv, og hvis du ikke bliver spillet i radio og tv, så sælger du ingen skiver. Det er meget, meget simpelt. Og det er jo det, som rammer vores danske sangskrivere, dem der gerne vil skrive på dansk, hvilket er meget sværere end at skrive på engelsk. De bliver ramt af den her boykot, og det vil sige, at mange af dem, der kan skrive nogle sindssygt gode danske viser og sange, de skriver på engelsk. Og vi tror, at englænderne er bedre til det, og at det giver et distanceret forhold til det, du skriver, fordi det ikke er dit eget sprog. Det er ikke det sprog, du tænker og drømmer på. Nok om det. Der er altså skrevet en lille vise her af Brødrene Madsen med musik af Kim Larsen. Og den handler egentlig også meget om kærlighed. Og en af mine venner har egentlig gjort en rigtig god erfaring med hensyn til, hvordan man imponerer og vinder en kvinde. Han fortalte mig, at han var til fitness, og så stod han ude i omklædningsrummet bagefter og klædte sig om. Så ringede telefonen, og han tog den selvfølgelig op, og så blev der en stemme. Hej skat, hej skat, hej skat, jeg står nede i byen i den der forretning med pelse, du ved godt. Ja. Ja, der er altså en pels derinde. Jeg tror, du synes, jeg ser dejlig ud i den. Må jeg ikke godt købe den? Hvad koster den? Sagde han. Den koster altså 18.000. Lang pause. Du får lov at købe den, skat. Køb du den bare. Dejlig, skat. Hvor er du skøn. Jeg glæder mig til, at du kommer hjem. Du ved siden af, der er der altså også en Gucci-forretning. Der er en taske ind, som jeg har kigget på i flere uger. Nå, hvad koster den? Ja, den koster 5.000. Okay, så kører du den, og så er det slut. Skat, du er jordens vidunderligste mennesker, når du kommer hjem, så skal jeg nusse og pusse og færd alt det dejlige vinter, du ved godt. Hej skat. Hej, sagde han. Så tog han telefonen op og holdt den op og sagde, hvem ejer den her telefon? Sådan vinder man en kvinde. Ja, taber vind med samme sind. Vi har det jo med at kassere både vores tøj, vores møbler og vores biler og alt muligt krimskrams, som vi køber meget, meget hurtigt efter, og så køber vi noget nyt. Det er en eller anden form for kedsomhed, det opstår også i vores kærlighedsforhold. Heldigvis så er der jo mange, der går ind for genbrug, og det kan mange så være glade for. Slender leder avenuen i sin hukomos habit. Og den klæder ham
så kom. Slå sig ned et sted i byen, på café Brigitte. Så vil han Sidde der og samle minder, som en anden parvenu. og han er en parvenu. Mens borgerskabets kvinder, de passerer. Jeg skulle egentlig lade være, men man gør det jo alligevel. Det er svært at være menneske, jeg har prøvet det selv. Og så kommer der en herre, og han slår sig ned. Lige ved bordet, lige ved siden af, kalde kærlighed. Og han lægger lidt på hatten, og siger, Goddag, min skat. og før man ved at det, så er man gift og skilt igen. Man skulle egentlig lade være, men man gør det sgu alligevel. Det er svært at være menneske, jeg har prøvet det selv, så vil jeg sagt, der var en gang, da jeg var håbefuld. Nu er jeg bare fuld. Ja. Men verden er ung endnu, og skinner som guld. Jeg skulle ikke lade være, men man gør det jo alligevel. Det er svært at være menneske, jeg har prøvet det selv, og jeg gør det igen. Mange tak skal I have. Mange tak skal I have. Og ville jeg dog gerne være sådan en, der kunne finde på sådan noget flot noget at sige. Det er svært at være menneske. Jeg har prøvet det selv. Det har vi jo alle sammen, de fleste af dage. Vi er endnu i gang med det. Det er jo herligt. Jeg kan stadigvæk huske Jacob Havgård, som jeg træffede en gang inden til det at BFA-møde. Han er et herligt menneske. Han fandt på at sige følgende dybe ting. Der er mere mellem himmel og jord, end nogen andre steder. Tænk lige lidt over den, var. Ensomhed kan godt give købesmæk, særligt hos kvinder. Det er sådan, hvis man ikke har en mand, de perioder, hvor man ikke har en mand, så er man nødt til at have for eksempel en opvaskemaskine og en robotstøvsuger og den slags. Kan vi virkelig erstatte sig det? På visse områder, ja. Og så er det jo også nødvendigt, at man selv har en stige, så man kan rense tagrender. Hvordan har I det? Jeg kan ikke lide det 5 trin op ad stigen. Jeg får det rigtig utilpas. Og det er altid i regnvejr, fordi det er der, man opdager, at regnvejren ikke kan komme væk. Jeg kan stadigvæk huske, at jeg stod oppe i toppen af en 8 meter lang stige. Jeg var ikke så glad for at stå deroppe. Det gik, jeg stod dernede og holdt. Eller var det omvendt? Det var omvendt, ja, det er rigtigt. Du stod heroppe i 8 meters højde og var død hamrende svimmel. Og jeg stod nede og holdt stigen. Og lige pludselig så var der enormt mange mænd, der kom forbi og sagde, Nå, du lader nok konen gøre arbejde. Dybt misundelige. Men i hvert fald så betyder det, at det er rigtig godt for betalingsbalancen og handelsoverskuddet, at mange kvinder er blevet så stærke, så dygtige, så selvstændige, at mændene tør ikke være sammen med dem. Lykken ankom til mit hus med min Siemens Lady Plus. Når jeg læser i avisen,
læser i avisen. Åbner Siemens avis. Siemens avis. Det er tysk soliditet, men nu er det aldrig sket, at den lod mig stå alene. Lod dig stå alene. Uden tallerkener, der var rene. Tallerkener, der var rene. Så når lykken er lidt langsom, og heldet går på held, hælder jeg på min maskine, mens jeg siger til mig selv. Der kommer altid en mand og en maskine til, så hvis det skal afholde dig skal blive spil. Der er en nyere model, og den kan meget mere selv, så der er slet ingen grund til at vente mine ven. Der kommer altid en mand og en maskine til. Og jeg får indkøbt sexapil i min Polo-bil. Det er slut med indkøbsstrækken. Slut med indkøbsstrækken. Varerne kan stå i smækken. Ja, det kan stå i smækken. Før jeg fik det lille dyr, så hang de på mit cykelstyr. Og når jeg cyklede hjem i modvind, blev jeg ramt af slud og tungsind. Og jeg sætter mig bag rattet og sætter den i gear. Selv lige så lettet, og så er det, at jeg siger, der kommer altid en mand og en maskine til, og forlad dig styr dit bilstil. Der er en nyere model, og den kan meget mere selv, så der er slet ingen grund til at vente mine ven. Der kommer altid en mand og en maskine til. Jeg ved ikke, om I har set det, piger. Der er faktisk kommet sådan en bil, der selv kan lave en baglæns kantstensparkering. Man skal slet ikke hjælpe den. Man trykker bare på en knap, og så gør den det selv. Er det ikke smart? Jeg tager ikke flere vers, vel? Jo da. Men når natten falder på, og når timerne bliver små, og jeg ligger der alene, Alene, der regner. Har jeg købt en lille ven til at få en mand igen, så kan den få mig til at sove. Få dig til at sove. En lille smule af det sjove. Lille smule af det grove. Og der er en ny generation, en frisk model på vej. Så har jeg tid til at vente, så bliver der også en mand til mig. Der kommer altid en mand og en maskine til, så hvis det skal og forlad dig styr dit bilstil. Der er en nyere model, og han kan meget mere selv. Der er slet ingen grund til at vente mine ven. Der kommer altid en mand, der kommer altid en mand, der kommer altid en mand og en maskine til. Og som tidligere sagt, så må det meget gerne være en handyman. Jeg har altid synes mænd var meget pænere i blå overalls, end de var i sådan en habit eller en smoking eller sådan noget. Ja, så skal vi have Ellie til at komme herhen og tage den her mikrofon fra mig og underholde folk. I mellemtiden så vil jeg sige, at vi er pævestolte over vores publikummer. De kommer her og sidder og fryser. Hvis det nu var en rigtig lun sommeraften, hvor man sad og havde det rigtig varmt, så kunne man måske forstå det. Men vi kommer her, I sidder og fryser, og I bliver. Det er så stolt, og det er på hele året. Og det er skønt, at I vil og kommer, og der er rigtig meget. Tak skal I have. Det er sejt. Og den her
hen fra syd til nord. Alle kender hendes kontrafej. Jeg må sige hjemme i kvarteret, hvor jeg bor, er der også en, og det er mig. Jeg er Søndergades lille Mona Lisa, og mit smil, det tænder hjerterne i brand. Når jeg svæver som en salte aftenbrise, er jeg som en slags hjertepyroman. På min navneplade står der asfaltise, og i gaden er jeg mægtig populær. De kan få mig, om de vil, i entrepriser, abonnenter, for procenter. Og når lampen bliver tændt hos Mona Lisa, så flagrer smøgroser rundt i lygtens hær. Hver gang mørket sænker sig, og dagen går på held, åbner jeg mit lille boudoir. Jeg får kun besøg af byens bedste klientel. Jeg har det, de andre ikke har, for jeg er Søndergades lille Mona Lisa. Kun det bedste af det bedste vil jeg have. Jeg har gæster fra Paris og Rom og Nice, og en enkelt en fra Nordsminde nu og da. De kan alle finde vej til Mona Lisa. Her hos mig, der glemmer sorg og besvær. Skulle de glemme tegnebogen, kan det sige sig. Nej, små præsanger for et lille fransk dessert hos Mona Lisa. Det er nu mere end ulejligheden værd. Min lille lejlighed serverer jeg små pilsner til lidt forhøjet pris. Så hvis de får lyst en dag, så ved de altså nu, hvor den ikke lukkes så præcis. Det er hos Søndergades lille Mona Lisa. Det er en udsøgt kreds, der kender min café. De kan tro, jeg er en type som servitrice. Jeg serverer ikke vin og brød og te. Der er stemning og humør hos Mona Lisa. Efter 14 flasker ægte dansk produkt ligner gæsterne det skæbetog i pizza. Øre i knoppen, taget i boppen, vakler hele kroppen fra Mona Lisa. Så kan Søndergade endelig gå til ro. Ja, efter den her vise om Mona Lisa, så er der vel vist ikke nogen, der længere er i tvivl om, hvad det er, der er pigers bedste legetøj. Og hvis min akkuratør er klar, så er jeg klar. Men pigers bedste legetøj er måske akkompagnatøren i virkeligheden. Små søde piger skal lege med dukker.
bedste legetøj. I alvor som i skænd og spøj. Man skal have en 4-5 på rad, så har man lidt at skille. En synes man om, en kan man lide, og en har man rullende i blodet. Men luk ham op og se indeni, måske er der savsmuld ind i hovedet. Alle unge piger rundt omkring, de leger med de samme ting. Og når alle verdens himmelstrøg er midt det bedste legetøj. Men er der nok af på gader og stræder, ude på landet og nede ved kajen. Nogen kan give sorger, nogen kan give glæder. Det ved man først, når man er i leg. Men er pigers bedste legetøj til grammofonens nålestøj. Blot man rasler med sin tamburin, så danser han til nak og grin. Først lidt i vals, så i galop, og så til han glemmer, hvad han hedder. Går han i stå, så træk ham kun op, for du har jo nøglen til hans fjeder. En baron og så en cykelsmed skal trækkes op det samme sted. Midt er pigers bedste legetøj i Adlon og på Bellahøj. Jorden slår revner, kanoner slår gnister, tronerne vakler ved pigernes leg. Men selvom lejen til tider bliver bister, skal vi så opgive den? Nej, nej, nej. Men er pigers bedste legetøj en tinsoldat, en niggerboy, flymatros og bummelum, bum, bum, slæng hen i hjertets pulterrum. Lille husar, herr tambour major, og selv deres kongelige nåde. I går omkring som dukker i snor, det vores usynlige tråde. Danse, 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 dukke min, en hver har sin askop på din. Enten han er lille eller høj, vær god mod alt dit legetøj. Kassen står lige der, og samtidig så kan I få oplysninger om projektet. I kan også gå ind på vores hjemmeside. Vores fantastiske webmaster sidder lige der og ser dejlig ud. Hun har lavet vores nye hjemmeside, og den er rigtig, rigtig flot. Ikke også, Jette? Så ikke klamme hende, det har vi fået. Det er også et sponsorbidrag, der er noget. Men pas på, hendes mand sidder overfor. Passer på hende. Ja, og så vil jeg gerne have, at Janni kommer op og fortæller jer, hvordan hun klarer sine økonomiske problemer. Og hvis nogen skulle have lyst til at få noget på bånd, eller hvad hedder det hedder ikke længere CD, så har vi også CD'er med. Helga har så en CD, hun har lavet sammen med en pige, der hedder Susan. De kalder sig Spar Damer. Og Lene, jeg og Brian, som er på Lyø for tiden, der er mange kvinder nede nemlig. Så han var ikke lige med i aften. Men den har vi også en CD med. De koster 100 kroner stykke i dagens anledning. Og så er der et tilbud, der hedder 3 for en plovmand. I tror det ikke. Forspil, hvad med? En lille frugtvogn, så
verdenshandel er det mig, der har og tager. Jeg har så fine frugter, at de andre bliver sjældent. Og når jeg åbner, kommer kunderne i samme nu. For jeg har både blommer og kanaler og kirsebær og lange baner og stikkelsbær og svampe og citroner, men bedst alt er mine men jeg er for langt væk, kan I høre? Her dur den. Her dur den ikke. Jo! Ja, mine 2 meloner, det er kredsforkunderne. Og faktisk før de hører med den verdensunderne. Og prøver du at røre ved dem, som du godt kan lide. Du er ret god til at holde øjenkontakt. Der er en lille smule jo-jo-blik. Jeg synes, I matcher meget godt. Det må være konen, der sidder der. Du er ordentligt opdraget, kan jeg forstå. Jeg har både blommer og bananer og kirsebær på de lange baner og stikkelsbær og svampe og citroner, men bedst alt er mine 2 meloner. Ja, det her er jo så græskart, vi har med. For 4 år siden. Ja. Der stod hun og sagde, at jeg er leveringsdygtig både i meloner og græskar. Ja, mine 2 meloner, det er kredsforkunderne. Og faktisk bør de høre med blandt verdens underne. Og tror du ikke på mig? Er der nogen, der gider at holde min mand for øjnene? Og tror du ikke på mig? Skulle du prøve med et sut? Jeg sætter dig også i en træls situation. Du kan næsten ikke holde øjenkontakt, vel? Så tror jeg, du vil elske mig. Min frugtvogns attribut. Jeg har både blommer og bananer og kirsebær på de lange baner og stikkelsbær og svampe og citroner, men bedst er mine 2 meloner. Nu har jeg haft melonerne i temmelig mange år. Det tror vi ikke på. Tak skal du have. Nej, det kan ikke passe. Og det er synd at sige, at de stadigvæk er hårde. Ja, faktisk tror jeg nok, at de er blevet overgemt. For mine 2 meloner er begyndt at hænge slemt. Ved du godt, hvad jeg taler om? Det var tider, da de gik hertil. Nu går de hertil. Ja. Forleden dag, der spurgte han, om han godt måtte lege med mine bryster, og så sagde jeg, ja, bare du ikke løber for langt væk. Men jeg har både blommer og bananer og kirsebær på de lange baner og stikkelsbær og svampe og citroner, men bedst på 2 meloner.
holde varmen. Det kniver lidt for Denne mig. milde sommeraften. Men jeg synes alligevel lige, at Niels skal have lov til at synge en mandsjuvenistisk sang. Ej, må jeg? Ja, der var faktisk 5 dage, hvor han var alene på skibet med 4 kvinder. 3 af dem blondiner. Det er ikke dårligt af en mand i den alder. Nej. Når vi kom i havn, så sagde mændene også, hvor har vi dog ondt af dig. Men det er jo sådan, at vi mænd er jo nødt til at have fred en gang imellem til at finde ting. Hele vores opvækst, der har vi jo faret rundt og drukket og gjort det, der er værre. Og når vi så endelig bliver gift, så vil vi egentlig godt bare have det fred, så vi kan få tid til at finde ting. De kvinderne derimod, de har siddet dydet og ærbart derhjemme og strikket sølvtøj og samlet udstyr. Og når de så bliver gift, så vil de egentlig bare meget gerne snakke. Og så er det, vi mænd køber en båd og sejler alene jorden rundt, eller bestiger Mount Everest, eller melder os ind i loger. For hvis man går ud til konen ude i køkkenet og siger, jeg skal altså lige ind i stuen og fintænke. Han har virkelig humor, ikke? Vi siger, vi skal ind og se fodbold. Landskamp, Danmark-Sverige. Men det er jo ikke derfor, det er bare for at få fred. Er det ikke rigtigt? Ja, jo, jeg er fuldstændig enig, det er dejligt. Når man så sidder derinde, og det er jo ikke en landskamp, man skal bare have fred, så kan en ordentlig kone, hun kan stille en kold whisky ind, og tænde op i pejsen, og tænde op i stearinlys, hvis man nu får ondt i øjnene. En dårlig kone derimod kan finde på at komme ind midt i kamp, midt mens man sidder og tænker og sige, jeg forlader dig. Jeg rejser hjem til min mor. Vi lader den stå et øjeblik, for der er der visse muligheder, det kan vi da godt se. Nej, hun får sit svar ved halvdelen, når man er færdig med at tænke på en god trokkerrytme, så hun kan fatte det. Hvis I må for jeres kone, og det må du sikkert ikke, men hvis Det er der ikke. hun sidder, hvad har du fat i? Så siger man, put lidt mere brænde på pejsen. Stik mig mine sutter, min avis. Husk nu at tage kage med til kaffe. Og lav mig lige whisky med lidt is. Giv mig så en puder i ryggen. Og tænd min værskolfiber på mig. Jeg kunne lade mere brænde på pejsen. Og fortæl mig, hvorfor du vil gå din vej. Du har da altid fået lov at vaske bilen. Ja da. Altid fået lov til at slå græs. Og du går med på fisketur til Læsø. Selvom det var mig, der havde stress. Har jeg ikke altid husket at fortælle. Hver gang at du er blevet alt for tyk. Hver Bare. Nej, det er et forkert vers. Det sker en gang, men det er noget, vi gør med vilje, for I kan høre, det er ikke playback det her. Vi er her. Vi er til stede lige her nu. Jeg har da altid været glad for din søster. Hver gang at du er på kursus, er hun her. Hun var med mig på kos, så hvorfor byder du mig trods? Gamle buk. Prøv en gang at være en smule fair. Så er I klar til at synge også. Put lidt mere brænde på pejsen. Stik mig mine sutter. Stik mig mine sutter, min avis. Husk nu at tage kage med til kaffe. Husk nu at tage kage med til kaffe. Tænd mig lige en whisky. Og lav mig lige en whisky med lidt i. Giv mig så en pude i ryggen. Giv mig så en pude i ryggen. Tænd min værskomstpibe. Og tænd min værskomstpibe for mig. Jeg put lidt mere brænde. Put lidt mere brænde på pejsen. Og fortæl mig, hvorfor du vil min vej. Du har da altid kunnet lave den mad, du ville. Ikke stiklever. Børnene har du haft helt for dig selv. Alle 7. Og du fik lov at sove ude i bilen. Hver gang jeg spillede Winston, sad i helt. Har jeg ikke altid husket at fortælle.
hver gang at du er blevet alt for tyk. Bar jeg ikke din taske for dig, da du skulle ind og føde Kaj. Skønt du ved, at jeg har dårlig ryg. Så er det klart. Hun bliver brændte på pejsen. Stik mig lille sutter min avis. Husk at tage kage med sin kaffe. Husk du at tage kage med sin kaffe. Lav mig lige en whisky. Og lav mig lige en whisky med lidt is. Giv mig så en pude i ryggen. Giv mig så en pude i ryggen. Tænd min maske om fiber. Og tænd min maske om fiber for mig. Put lidt mere brænde på pejsen. Og fortæl mig. Mange kærlige hilsner fra John Nørgaard. Ja. Og ham vil vi citere nu igen, fordi nu vil vi ikke for jer, men med jer synge en godnatsang. Og samtidig vil så skal vi give jer en advarsel. Ja, nemlig fra Horsens. Så han siger, at vi skal altid advare folk. Okay. Hvis I kommer til at klappe over på det her nummer, så får I et ekstra nummer. Nu er I advaret. I kan også bare gå hjem efter det her nummer, så stiger vores timeløn fra 0 til 0 kroner. Så det er helt op til jer. Nu er jeg advaret. Men vi synger God nu nat og gå nu lige hjem af Benny Andersen og Paul Dissing. Foregik en sen aften samtale, de er rigtig gode venner. De snakkede klokken blev 12. Paul sagde godnat. Så kom de til at snakke dem det 1. Han sagde godnat. Dem det 2. Han sagde godnat. Og på det tidspunkt sagde Benny Andersen, gå nu nat. Og det kom der så denne sang til. La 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 la. God nat, og gå nu lige hjem, mens du stadig er ved dine fulde fem. Jeg ved godt, at på din vej lurer fristelser på dig, og du kan jo ikke sige nej. God nat, og gå nu lige hjem. La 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 la. God nu nat, og gå nu lige hjem. Eller skævt, når bare du når skal frem. Kig på målen, den er halv, som en knækket æggeskal, der har fået en ordentlig knald. God nat, og gå nu lige hjem. La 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 la. God nu nat, og gå nu lige hjem. Der er dem, der holder ørerne på klem. Jeg tager hele døren, venter på dig nat og dag. Ja, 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 ja. God nat, og gå nu lige hjem. Vi har sunget, vi har grædt og vi har grint. I flere timer har vi haft det svært. Det giver noget at tænke på, nu da timerne bliver små, og vi skal til at gå. God nat, og gå nu lige hjem. La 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 la. God nat, men gå nu ikke bort. Vi har jo livet for os, selvom det er kort. Vi skal dele tykt og tyndt, bare se og få begyndt. Jeg har ikke kun til pynt. God nat, og gå nu lige hjem. Sidste vers er tilegnet folket ude på de kolde verdenshave. Og de er fandme kolde for tiden. Far nu vel, men far nu ikke vil. Der er bedre ting at bruge tiden til. Giv din elskede et knæk,
Inviter ham denne hjem til et kærligt sammenkvem. Så far nu vel, men far nu ikke vil. Jeg går nu nat og går nu lige.